Mine damer og herrer, så er der et nyt udspil fra Munk og Broderskabet med titlen Timeglasset. Og når det nu skal ske, at tiden render ud. Ja, når det nu skal ske, er det er mig, der står for skud. Helt nyt udspil fra Munk og Broderskabet. Så vil jeg ønske, at du er her, når timeglasset er enden nær. Den nye radiosingle er ude den 25. september. Stream og download Munk og Broderskabets Timeglasset.